1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det, der sker om en halv time, det er, så kommer ikke hele koret, men de store sopraner, de kommer ind her om 29 minutter. Og så deler vi jer op, sådan at de nye, de får, får nogle af de gamle. Og så bliver I blandet, og så synger I sammen et kvarter. Og den salme buska, det bliver una. Una hode. Og så. Og så. Uåninger fra mund. Godt. Godt, ja. Ja, og så prøver vi. Ind i maven. Den skal komme du op. Vi skal tage... Se, han blev så flot. Ja, ja, han blev så højt og rank. Så kigger vi over skulder. Ja, og så anden side også. Aha. Kan I bevæge hovedet? Kigge over den skulder. Flot. Ja, og så kigger vi på midten. Og så tager vi luften fra næse. Igen. Ja. Det lærer vi hver gang, når vi kommer her. Fordi det er meget vigtigt. Når man har ikke luft, så kan man ikke synge. Fint, ja. Ja, så siger vi så. Ja, så. Ja, kan I åbne? Så slipper det kæbe, som skæv åbning. Så bliver det kæbe. Så. Så. Ja, så. Så. Ja, men nu ikke tunge tilbe. Ja, så. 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 Og med din ånd. Det er en gammeldags måde at sige dag på. Præsten vender sig om, så siger han, Herren vær med jer. Og så synger I den her tekst, og med din ånd. Og det lyder sådan her. Og med din... Vent, præst mig. Og med din ånd. Dobbelt så langt som vi andre. Prøv at høre. Og med din 2, 3, 4. Og med din nogen, der kommer for tidligt. Nu har ørerne. I skal gøre, hvad jeg siger. Ikke? Nu har jeg sagt 10 gange, ordet din er lang. Ikke? Hvis I er usikre, så trækker jeg tilbage. Ikke? Prøv at høre, hvad jeg gør. Så efter jeg fuldstændig som mig, så jeg siger, og med din ånd. Alle sammen. Og med din ånd. Ooh.
åbne munden lidt mere. Og... Fantastisk! Det var så den første prøve med den gruppe her, den var stor. Altså meget stor, og jeg synes, det var en meget positiv oplevelse. Der var ikke nogen, som sådan straks faldt igennem. Så mit umiddelbare indtryk af dem er, at det er en fornuftig gruppe. Jeg synes, nogle af dem er meget store. Dem bliver jeg nødt til at gå tæt på. Fordi det kan godt være, at de kan synge lige nu, men man skal også have en fornemmelse af, at de kan synge om et år. Jeg synes, det var et godt første indtryk. Jeg har ikke så meget andet at sige nu egentlig. Det er flot. Så vi kommer langsomt op, så streger vi en side af kroppen, og så tager vi salmen op. Godt, pas på. Ikke denne gu, men bare lige bing, lige ind. Gu, lyt. Efter ab. Skide godt. Kan I huske, hvordan skal I se ud i hovedet? Prøv at vise mig, hvordan ser et u ud. Herren være med jer. Godt, og på fint alder. Yes. Prøv at høre alderen alene. Herre og Helligånd, vort lys og vort trøst. Og den næste, det er fint, og jeg synes, de nye forskoledrenge, de er altså bare gode, når man tænker på, at de er så unge. Vi er i starten af oktober, og der er stadigvæk rigtig mange med, holdet er stadigvæk meget stort, og jeg synes, de er gode. Altså, de har meget hurtigt sådan fundet ud af at synge sammen, og de virker meget interesserede. Jeg har ikke lyst til og pille for meget. Der er sådan et lille så stille frafald, og det er fint. Der er også folk, der ryger efter den her prøve, og de vælger det selv fra, fordi de synes, at det er måske lige alvorligt nok det her, eller kedeligt nok snarere. Og så er der altså nogen, der er rigtig store. Så jeg har aldrig mødt drenge i 3. klasse, som er så store. Og når de taler til mig, så bliver det også sådan mere og mere sådan dybe stemmer, men jeg kan ikke finde ud af at pille dem fra endnu. Jeg har som sagt ikke oplevet det før, så vi må bare se, hvad der sker. Fordi de er enormt søde og interesserede. Men de er bare lige så store som 7. klasses drenge, som har spillet ishockey, siden de kom ud af deres mors skød. Altså, så vi må se. Igen, puste ud. Vent. Så mere.
så går det maven i. Ja, med maven der går i. Herren vær med jer. Og så det store amen. Amen. Og så videre. Det her, det er juleaftens musik, som I skal nu så småt til at... Det skal I kunne inden jul. Og det er en ordentlig omgang. I skal ikke synge det. I lærer det nu, og så til næste jul, så synger I det. Prøv lige at falde sammen. Spange, ikke? Nu sidder I som sådan en flok forsømte gravsteder, ikke? Okay. Så siger jeg bare, så siger jeg til at sidde op, og så siger jeg rigtigt. Sid op, yes. Og se i din fredsavfød, halleluja, halleluja. Det er godt. Så langt, så nu der er en to, som jeg bliver nødt til at sige, at de ikke skal være med. Den ene af dem har simpelthen han er blevet opereret i lungerne som barn, og det gør, at han producerer en masse slim, og det gør, at han kan simpelthen ikke lære at synge de høje toner, og det skal være meget omhyggeligt med, fordi han er meget musikalsk, og han elsker det her projekt. Så der må jeg på en eller anden måde have talt grundigt med hans forældre og ført ham i den rigtige retning. Jeg ville ønske, at jeg havde klaret den samtale, men det har jeg altså ikke. Og så er der en dreng, som dukkede op. Han havde ikke været her en måned, og ham skal jeg også have snakket med. Men ellers så synes jeg, at det samler sig godt, og jeg ved ikke, hvordan det vil udvikles. Jeg bliver nødt til at køre på, og så se, hvem der falder fra. Ikke? Men der er for mange nu. Men det er jo et luksusproblem, kan man sige. Og jeg ser virkelig en hovedopgave i at dels at se rigtigt, men altså også at få pillet dem fra og på en måde, så de ikke mister lysten til at synge. Det er sådan mit største problem i øjeblikket. Do og mi og so. Ja, ikke for højt op, fordi så får du problemer, når du skal op. Oh!
hele balladen. 1, 2, 3, 4. Ja, prøv at læse. Bliv ved med at læse. Det står alt sammen i noderne. Der er nogle af jer, der er lidt usikre. Det er der ingen grund til. 1, 2, 3, 4. Ned. Flot. Se på mig. Og. Herren vær med jer. I skal kun læse i noderne. Hans, er du far vild? Nå, okay. Har du styr på det nu? Og I sidder rigtigt? Og du kigger bare derover eller det er rigtigt, ja. Yes. Ja, jeg spiller, og I kan, I får ingen hjælp. Jeg prøver at sidde helt stille, så skal I selv gætte, hvornår I skal komme ind. Ja, flot. Nej, helt ærligt. Ja. Jeg synes, at børnene er dygtige, simpelthen, og jeg synes, at de har gode stemmer, og det, som jeg hele tiden har været optaget af, at nogle af dem er så store, som de er. De er store, men de bliver sådan set ikke større, i hvert fald lige nu. Nogle af dem, som er rigtig gode, kan jeg måske være lidt usikre på, om hvor interesserede de er, når det kommer til stykket. Så derfor... Så har jeg besluttet mig for altså ikke at tage nogen ud. Ikke lige nu, det kan jeg ikke. Og det samler sig meget godt. Og, det er klart, når de lige begynder på en sats, så lyder det jo ikke særlig godt. Til gengæld, så samler det sig sådan i lyder nogle gange. Og i løbet af de næste måneder, så vil jeg lægge mere pres på med at... og give dem flere noder og stille større krav, og så vil de mindst motiverede, de vil falde fra. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ti, 11, 12, 13. Og så er der en, der er på ferie. Jeg ved, der er nogle af jer, som I er spændte på. Altså, vi er alle sammen gerne med i det store kor. Er der, du ved det ikke rigtigt, eller hvad? Jo. At du vil gerne? Ja. Er der nogen af jer, som er i tvivl, om I skal med i det store kor, eller hvordan ligger det? Eller vil I bare gerne alle sammen med? Patrick? Og du godt tænkt dig at komme med? Det er ikke så super vigtigt, eller? Nej, okay. Det kan godt være, at jeg lige løber jer igennem på en eller anden måde, men så regner jeg egentlig med, at de tager med. Men det eneste er, at...
Så den første store tur, vi laver til USA, der tager jeg ikke med. Nogle af jer bliver sikkert skuffet, og nogle af jer bliver sikkert lettet over det. Men koret er så stort i øjeblikket. Og så havde jeg først tænkt, at jeg er nødt til at pille halvdelen af fra, fordi så kan vi få det til at hænge sammen. Men jeg synes egentlig, det er lidt synd, for jeg synes, I synger godt alle sammen. Så jeg vil hellere have, at vi har en stor soprangruppe, og så siger vi bare, okay, så kan det godt være, at jeg får brug for en eller to, som jeg så tager med til USA. Men ellers så er I bare med i kor, men I springer bare den der uge over, hvor jeg er i Amerika med drengene. Har du den? Skud. Hans. Ja, kan vi ikke synge på tysk? Vi tager den på dansk i dag. Tysk. Der, hvor jeg er kommet til, der. Ikke stige af. Så skal du sidde, og så skal du sidde sådan her, ikke? Og så peger du. Ikke også? Får lyst til at give ulandshjælp eller sådan et eller andet. Ikke også sådan der, ikke? Yes. Hvad står der? Kom. Ja, og tonen der, den er bare lige som en tøjsnor. Må jeg se, hvordan den ser ud? Ja, sådan der.
Oh, kom. Sådan der. Godt, det er fint. I kan det uden af det her. Prøv lige, jeg synes, I synger fint nok, ikke? Prøv at få det. Vi bekender, du er Herren. Vi bekender, du er prøv at tage dig alene nu. Ja, yes, det er godt. Okay, og så alle jer, kom. Ah! Den samme tone. Prøv jer to sammen nu. Ja, den ser lidt for lav. Hold da op, mand. Det er ikke en forskole. På lampen. I skal bare synge den her. Så kom. Så. Ikke så mange kræfter. Slap dog af, mand. Så. Bare den lille tone. Den lille tone. Patrick, prøv at synge den helt alene. Nu. Så. Bingo. Alle sammen. Så. Der er for meget tryk på trompeten derovre. Okay. Op at stå. Ingen noder. Prøv at stikke hovedet frem, sådan her. Kan I godt mærke, at så gør det lidt ondt her. Prøv at stikke hovedet, som om I var en skildpadde, som er ved at drukne i sit eget skjold. Og så ret jer op. Og så prøv at falde sammen. Ja, I ser herrens ud. Duff. Hvornår ses vi igen? Det gør vi, ja. Nu har jeg besluttet mig for, at jeg beholder dem alle sammen. Og så gør jeg bare det, at jeg lader være med at tage med til USA. Altså normalt ville de, 3 måneder efter, at de var kommet ind, så ville de være på en udenlandsrejse. Men koret bliver for stort, og jeg synes egentlig, at som udgangspunkt, så synger de fint alle sammen. Og jeg synes ikke, det er min rolle at pille dem fra. Hvis der er nogen, der skal falde fra, så må de selv gøre det. Og det vil ske, hvis de synes, at det bliver for svært. Så vi får altså, sådan som det ser ud nu her i starten af februar, et pænt stort hold, men man er ikke, der er sikkert nogen, der falder fra, men hvis ikke, så må vi bare leve med det, og så må vi bare arrangeres på den måde. Thank you.
kan jeg se en sanger, jeg siger ikke hvem, som har kæben sådan her. Prøv lige at gøre underkæben frem sådan her. Jeg er sådan rigtig, kæmper, det må man ikke. Ind med kæben. Du ink. Det er godt. Herre Jesus, vor frelser mand. Tekst. Unger, det er simpelthen for fesen. For. Prøv at sige for. Se på mig. For. Åh, ikke? Ja, okay. For, bam, og en. For, bam. Ikke hovedet frem som en skildpadde, vel? Åh, det går ikke. Sangen begynder, inden lyden kommer ud. Så hvad står der? Der står sådan her. Prøv at se sådan på mig. Så kan lyden komme, ikke? Åh, åh, la. Prøv igen. Og nu. Sådan. Tak skal I have. Klangen samler sig rigtig godt, og opmærksomheden samler sig også rigtig godt. Jeg tror, at alle dem, der er med nu, de vil kunne fortsætte i koret. Det er muligt, at der er nogen, der falder ud, men det bliver så, fordi jeg lægger temmelig meget pres på dem i de sidste måneder herop til, for ligesom at se, hvad de kan holde til. Men jeg synes, det er et godt hold, og man kan også høre, når de er sammen med de store, at de begynder at lyde ligesom skoledrengesopraner. Så det er rigtig rart at være kommet hertil. Men nu presser jeg dem, begynder de at skulle synge latin, og jeg giver dem ikke ret meget tid til at slå op i salmebøgerne, og de skal lige pludselig til at synge et stort værk, altså Messias også, og sådan noget. Så kan det godt være, at nogen af dem ikke synes, det er så sjovt længere, og så ryger de ud, og det er fint nok. Det skal være de sejeste, der fortsætter. Hvad synger koret i første system? Morten? Ingenting nemlig. Hvad for en takt kommer koret ind i? Frederik? Er det ikke takt 5? Ja, rigtigt. Hvor mange slag er der i takten? Hvor meget skal I tælle ved at takt? 4. Rigtigt, ja. Og hvad tror du så? Første, anden, tredje, fjerde? 4. Det er rigtigt. Ikke også? Halleluja, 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 halleluja. Jeg synes, at forskolen udvikler sig på den måde, en positiv retning, at når de kommer sammen med flokken her, så prøver de virkelig. Det kan man se. Altså, de sidder ikke bare og flader ud og opgiver. De tager et ansvar. Det er også det, som Stefan mener. Så nu prøver jeg sådan at komme sådan lidt mere stof på og få dem til, altså uden at de bliver uden at de giver op. Og det virker som om det lykkes. Men jeg håber, at deres indstuderingshastighed stiger med 50-100%, altså inden for de næste 2 måneder.